Hej og velkommen til. Vi har sat tre unge mennesker i stævne, som skal prøve livet af som lastbilchauffør. Vi skal se, om deres skills bag skærmen, ryggen af en hest og på en knallert kan bruges til et job i transport. Vi skal prøve kræfter med at bakke en lastbil, og det er noget, som jeg tror, vores knallert ekspert er mega god til. Jakob, er du sådan en, der er født med benzin i blodet? Da jeg var mindre, så når vi havde nogle maskiner derhjemme, så kunne jeg altid godt lide at lege med dem og prøve at se, om jeg kunne finde ud af at bruge dem. Da han skulle starte i skole, der spurgte han, om man ikke bare kunne få lov at komme ud og arbejde. Han havde ikke gået i skole. Han er født med benzin i blodet, tænker jeg. Altså, prøv at se ham. Det, der kan være svært, er jo, at på et tidspunkt kan man ikke længere se den kegle, som man egentlig er på vej rundt om. Det er nervøse. Ja. Og så gælder det om at bakke hen, ligesom om det var en rampe. Nu ramte jeg den. Du ramte den simpelthen. Ja, så var det godt, det ikke var en rigtig rampe, vi skulle bakke ind i. Så har det sagt bum derinde, ikke? Så kan du se keglerne, der er her, hvis du prøver lige at stoppe en gang. Ja, den har meget kraftige bremser. Der er bremser i, ja. Nej. Det var flot timing. Indtil videre går det ret godt. Det ser faktisk rigtig godt ud. Det gjorde du da helt vildt godt. Hvordan var det? Det var ikke så slemt, som jeg troede. Til med næste gang, hvor jeg udfordrer de her tre i at prøve kræfter med en kran. Pas på vores lastbil.